Skal vi lave et topgå til Fies OnlyFans? Altså, har hun lavet den? Har hun lavet den? Det har hun kraftedeme. Men har hun lagt noget op endnu? Hun har fandme en OnlyFans, boys. Skal vi have et donation goal til Fies OnlyFans? Er det det, vi er ude i? Fuck, det er dumt, mand. Fuck, det er dumt. Nej, tak. Ja. Yeah. I mean, det koster $50. Altså. Og så sidder folk ikke og kunne give $5 til at sove på Twitch. Hvad så? Og jeg sidder der og viser mig selv nøgen ret tit, altså. Så. Og den der er gratis for det meste. Køb den brugte trusser. Hvor kæft, mand. Hvordan fuck kan der stå det her? This profile may contain media only subtitle to those who are over the age of 18. Hvad fuck? Ej, men det vil da være ret... Ved du hvad? Jeg vil kun købe 80 OnlyFans, så hun ikke behøver at sælge sin brugte trusser. Jeg har ondt af den pige. Så derfor vil jeg gerne til en for $50 om måneden. Og det er selvfølgelig intet at gøre med, at der følger nøgenbilleder med ordentligt købet. Det er jo selvfølgelig fuldstændig noget, som altså bare er der, og som måske for nogen vil være en bonus, men jeg som et kristen barn vil ikke kigge. $50? Er du seriøs? Det er fandme dumt. Koster $50. Tænk $50, og det er måneden, boys. Tænk $50 fandme for meget at se på video og billeder af fire tro legit, hun er gud. Nu er det ikke sådan noget, jeg ligesom sådan lige har en idé om, men hvad koster sådan porno premium eller brazos egentlig, sådan om måneden? I mean, jeg tror altså, for det første, jeg tror, at produktionskvaliteten er langt højere. For det andet, så modellerne, de er nok også meget bedre. De har også en bedre fagforening. Jeg tror også heller ikke, de er helt mentalt ustabile alle sammen af dem. Så I mean, altså, der støtter man måske noget en lidt mere retfærdig industri. $60 for en fucking måned, umuligt folk betaler for det pis, mand. $8 om måneden, hvis du gør det over et år. Okay, cool, jeg kan ikke engang spørge, hvorfor du har bare det lige... Okay, fair nok. Jamen, det er også det er ja, fint. OnlyFans, hvor det koster $50 for at se på en, der er nøgen, tror hun får flere penge ved at lege på Twitch ved donation gået til en PC. Ikke engang løgn. Kunne det ikke være en idé at smide lidt mønt efter et par fire trusser, så hænge den op på mikrofonstativet? Ja, hvor køber man dem overhovedet henne? Og er det seriøst at købe fire trusser? I mean... Altså, jeg har en rimelig hvid væg her. Det vil så ikke være særlig hvid, hvis jeg hang en trusser op på mere, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men altså, hvis vi nu lige indrammer de der par trusser, der har med op på væggen. Det kunne jeg sige eller andet. Trofis trusser er sådan nogen, hvor der er sygt meget udflået i. Og så er det bare størknet og klamt. Nice. Og jeg kunne sige til folk, at jeg har 80 trusser, præcis. Så ikke en beskrivelse på ens OnlyFans. Nordisk and Indian beauty, but with the twist of class. Celebrity TV personality from Denmark. Looking forward to entertain you with my body. Words and charms. If you buy me something from my Amazon wishlist, I'm gonna wear it naked and post a photo with it. Blink. Feed and socks too for my loves. I answer all private messages. You all matter to me. Åh, man. Jeg burde subscribe til hendes OnlyFans, så burde jeg så DM hende omkring en matematikopgave, jeg ikke kan finde noget svaret på. Så må jeg se, om hun kan hjælpe mig med den. Jeg kan lige hjem på 80 Insta i dag, og mit Instagram lukker ned. Der må være noget om snakken. Den crash, eller hvad? Jeg synes, det flex, man kan komme med i dag, og jeg føler ikke Fie Lausen på Insta. Jamen seriøst, mand. Jeg har ikke fulgt Fie i sådan et halvt år eller sådan noget efterhånden. Jeg tror aldrig, min feed den har været mere fredfyldt og mindre, altså... Det er bare alt det lort, hun har lagt ud. Du får det bare ikke smidt i hovedet, jo. Jo, så kommer lige pludselig en ekstrablad artikel om, hun begyndte at reklamere for sugar dating. Det er sådan lidt... Er det ikke fucking old news? Hun har ikke gjort det længe. Altså, jeg troede, vi havde fattet Fie, hun... Det ved jeg ikke, altså. Sugar dating vil sige, at man er prostitueret. Man er en luder. Man sælger sin krop. Man er bare en fucking idiot til at forhandle sin pris. Hør her, om du modtager en iPad, eller om du modtager kolde kontanter til at købe en iPad. Det vil bare sige, at du bare er fucking ringe til at forhandle din deal, mand. Men hvis du er langt tæller, uanset hvad, have kolde kontanter frem for en eller anden iPad eller sådan noget der. Altså, jo, gaver de er jo nice nok, men du får ikke mad på bordet af gaver. Så. Sugar dating, det er bare luder, der er dårligt til at forhandle løn. Sådan det. Prostitueret, der er dårligt til at forhandle løn. Men han har ikke lige fået en kæreste igen. Det ved jeg sgu ikke. Altså. Jeg vil sige, det er sgu meget fint at have en kæreste, der har en OnlyFans, hvis det er Lana Rose, men ellers ikke. Sugar dating er med, at man sælger sin krop til ældre mænd for penge, period. Men det gør en luder jo også. Det er ikke for penge jo, det er jo for gaver. Får I penge for det? Nice. Altså, det er ligesom et tyggegummi, det smager sgu meget godt i starten, men så efter noget tid, så er der ikke så meget smag i mere, og så skifter man det ud. Jeg ved ikke, hvad Fie hun laver efterhånden, mand. Men altså, et eller andet sted, jeg aldrig vidste, hvad fanden hun har lavet. Er der nogen, der faktisk sådan har styr på, hvad fanden Fie hun går og laver? Altså, er det sådan lidt, hvad fanden foregår der? Eller snys. PT er Fie online på ens OnlyFans. Skulle man lave et donation goal på ens OnlyFans? Er det vi er ude i? Min Instagram crasher nok ind på Fies Insta. Det gør den også på andres, har jeg hørt. Do it. Kæft, mand. Jeg skal lige pakke filéen væk, boys. I er fandme liderlige, ja. I er fandme liderlige, boys. Der er 12 posts, 16 billeder og 1 video content.
Altså, nu tænker jeg da bare, at det der Fias OnlyFans, det bliver der snart. Det bliver der piratkopieret ind på en eller anden hjemmeside eller sådan noget snart. Jeg vil selvfølgelig kun se det af videnskabelige årsager.